Det er generelt viden her. Okay. Historie, dansk, sport, matematik, musik. Ja. Nu bliver jeg cooked, ja. Nu kommer okay. Vi til at se dumme. Ej, vi kan til at se sådan. Ja, tak. Jamen, vi starter. Vi siger... Okay, gør vi bare. Vi siger... Skal vi starte ud med sport, så? Ja, hvem tror jeg, der vinder? Skøn, det kommer til. Lad mig cook med matematik. Okay, jeg kan også godt hjælpe. Kom nu. Matematik 300. 11 gange 11. 121. Ja, kom on. Nej, vent nu. Lad os lige tænke. Lad os se. 10 gange 10. 100. Det vil sige... 10 gange 11. Det er 111, så plus er 122. Åh, det var tæt på, det var tæt på. Nej! Nej. Okay, vi skal bare lige blive enige om her. Det vil sige, men når I gælder forkert, så får I bare minus. Ja, så får I minus. Vent lige, chat! Vent lige! Ikke 11 gange. Vent, men jeg sagde det til at starte med. Hver gang får man minus. Vent, det skal jeg lige hurtigt forstå. Nå, det er fordi... Kan I få det til at give mening op i hovedet? Vent lige. 11 gange 10. Nå, det er fordi, så er det bare 1 mere 10. Det er 111, det er 1 mere 10. Vent. Nå, 11 gange 10 er jo ikke 111 for helvede. Ej, vi er jo idioter, bro. Ej, men ærligt, jeg var der. Ærligt, det der, fordi det ikke giver det. Ej, ærligt, real talk, jeg er faktisk ikke sur. Jeg var der til at starte med. Jeg sagde det bare deep. Ja, det er det, vi har gjort. Det var ærligt, jeg faktisk sige, det var Jon, der ødelagde det for mig. Jeg havde svaret jo. Jeg havde svaret for helvede. Jeg er fuldstændig. Ja, jeg gjorde det. Ja. Og jeg tager lige imod på. Ej, ved du hvad, vi gemmer bare chatten. Ikke 11 gange 11 forkert. Ej, ærligt, men jeg var der. Jeg var der. Så det var dig, der ødelagde det. Det var dig, der ødelagde det. Det var det, bror. Jeg havde den. For helvede, altså. Hvilket land har Danmark været i flest krige mod? Det skal. Altså, de var jo først i krige med Sverige. Det var det jo allerede tydeligt. Ah, min kontakt lidt til Rydder og Klæde. Okay. Det skal jo være Sverige, der er Tyskland. Ja, hvad siger vi, Loke? Jeg ved ikke noget. Jeg har kun en 10. klasse, bro. Ja, altså. Krige. Nå, ja. Nå, ja, 10. klasse. Hvad siger vi, numsen? Hvad er Sverige? Ja, der var længere. Kom nu! Jeg vidste det godt! Var du fucking varm? Jeg blev rød! Det skulle flot glade det der. Okay. Lad os sende sport, så vi ikke så dumme. Sport 400. Prøv hvis du stiller op i barm mave og har hjelm på. Wait, what? Er det svømning eller hvad? Er det... Er det ikke svømning? Nej, svømning har du ikke barm mave. Jo, det har du. Det har du. Jo, det er svømning. Og pigerne har jo en badedræk på. Ja, okay, må jeg sige noget? Hvad helvede skulle det ellers være? Så skulle det være volleyball. Der er de jo ikke bare mave. Har de ikke bare mave i volleyball? Har de ikke sådan trøjer på? Jo, de har trøjer på. Nå. Det er svømning, eller hvad? Men det er jo så kun mændene. Det er så kun mændene jo. Spørgsmålet her er lidt dårligt, ikke? Eller hvad? Hvis det er svømning, ja. Men lad os lige tænke over... Er der ikke flere? Prøv lige hurtigt, gamle. Prøv lige hurtigt ting. Og har ikke hjelm. Det betyder måske, at det er en sport, der normalt vil være hjelm i. Nej, det er ikke bare et trick. Nej. Det har noget med vand at gøre. Så du ser vand. Eller vi ser svømning. Ja, vi ser svømning. Hvad er svømning? Det var det. Jeg er så træt af dig. Hold nu kæft, du kunne ikke engang selv. Jamen nej, men jeg tænker i det mindste. Jeg kuggede for os i sidste, så roligt. Nej, det gjorde jeg. Hold din kæft. Dansk 200. Det er eventyr. Kom on, hvad er eventyr? Hvad er eventyr? Come on. Eventyr chat! Okay, vi bliver kukket. Vi bliver nødt til at tage 500 nu, bror. Jeg er ked af det. Vi bliver nødt til at tage 500. 500 matematik, så I stol på mig, bror. Altså, kvadrat rundt er 25. 5. Ja, den 5. Ej, hvor er det nemt. Kom nu. Kom nu, se hvad du på. Jeg vil lige sige, det er en, jeg... Vi er tilbage. Hvad er det? 45. Nej, den er fandme nem. Sorry to say. Er det altså, hvordan er det 400? Nej, okay. Chill. 9, 18, 27. Hvorfor ligner jeg den største bums, hvis man gør det der? Fordi du ikke kan finde ud af at regne. Altså, så bliver det derfor. Ja, ja, okay. 27. Fuck. Klavner mig. 27. Lulechatten. Vi kunne ikke 11 gange. Er det ikke 6? 6? Er det den svar? Nej, hey, vi vil gerne stjæle. Nej. Okay. Det er din ven, der trykker. I en duo, minus. Tak for det, Loke. Vi vil gerne have stjålet. Vi er færdig. Man kan ikke sælge det her, vel? Nej. Okay, nej, der er noget, jeg fik. Dansk 300. Er du sikkert dansk er mit svage? Hvad med musik? Jo, det er bare lidt kedeligt. Lad os have dansk 300. Okay, vent lige. Enavn. Er det ikke enavn? Er det ikke? Enavn, enavn. Enavn, turn up. Enavn. Shut down, bitch. Det er ikke bare lidt. Jeg vil heller ikke vide, dansk er okay, tak. Okay, vi er tilbage. Hey, vi er tilbage. Turn me out one more time. Hvornår begyndte og sluttede 1. verdenskrig? Og vi skal have... Du er tysker, kom nu. Skud til alle, man kan huske det i... Præcise dato! Rallis video, den her. 14, det vi har før det her. 14-17. Ja. Hvornår begyndte og sluttede først? 14-17. 14-17, er jeres endelig svar? Er det 1. verdenskrig? Ja, er det rigtigt? Ja, 14-17.
Ej. What? Er det ikke 17? Nej, det er 18. Okay. Ja, det vidste du ikke. Skidt med. Det står der. Giv minus til dig selv, ven. Tag noget musik, så. Musik 400. Lad os se, hvad det kan. Kom on. I forstår det. Ja, den er nok. Kim Larsen. Kim Larsen, ja. Ja. Og det klapper vi selvfølgelig ikke på, fordi rest in peace. Flot tak. Ved du, har samme navn som en grøntsag? Squash, come on out. Squash. Får vi gode. Turn up. Okay, de begynder at komme lidt tilbage nu, bror. Ja, det er faktisk rigtigt. Historie 400, er det helt kult? Ja, nej, det er slet ikke. Jeg har el knowledge. Eller er det det? Matematik 200 easy. Yeah. Den kan jeg lige hurtigt snakke. Giv mig en dansk 400. Jeg har bil i flertal bestemt. En bil. Bilerne. Det vil jeg også sige, ja. Jeg skal godt tage en af far. Dolby dansk. Overvej ikke det her, det er 100% sådan en quiz, der er lavet til folk, der ikke går i op. Jeg er vi sidder og jubler. Jeg er elendig til det. Man har jeg går på CBS. Jeg sidder og jubler over det. Jo, synonym. Come on now, chaps. Come on now, chaps. Okay, så lad os lige tænke her. Musik måske. Musik 500. Jeg er også bange. Jeg er bange for, det et eller andet med... Det tror jeg ikke. Vi har lige haft nogle G-nøgler. Nej, det er jo... Klassisk musik. Hører det klassisk musik? Det tænker jeg da. Klassisk musik. Vælg lige venlig. Klassisk nej. Eller hvad hedder det? Ja, det er klassisk. Hvad hedder det nu? Ja. Det er ikke klassisk musik. Ej, kult! Prøv at forklare, hvad du mener. Altså, det er sådan noget... Noget instrumentalt. Tænk ikke engang, ved det, eller hvad? Ikke engang været nærheden i det. Nej, det er ikke sådan noget. Hvad hedder det nu? Det er en genre jo. Du ligesom du har... Symfoni? Nej. Ligesom du har jazz og pop og alt det der. Så er det sådan... Det er en gammeldags... Det er jo bare klaver. Var det ikke bare klaver, han spiller? Jo, det er jo kun klaver. Hvad fanden hedder den genre? Jeg tror ikke helt, jeg forstår. Jeg tror ikke, klassisk musik er rigtigt. Jeg har 5 sekunder. Jeg forstår godt, hvad du mener. Men det er klassisk musik. Lad os prøve at sige det. Det kan godt være, det er rigtigt. Vi prøver. Klassisk. Det bliver også... Åh, kold! Okay. Ikke det der, hvor I prøver at syge. Ej, det er sygt, det er sygt. Selvfølgelig, jeg er der, bror. I gjorde det samme. Jeg er der, jeg elsker Mozart. Okay, så helt dumme. Skal vi lægge en historie 400? Hvilke to supermagter var med i den kolde krig? Det var Sovjetunionen. Den er svær. Nej. Selvfølgelig er det ikke det. Vi bliver nødt til at tage historie 500. Okay. Hvis I mister også 500. Hvis vi ikke tager den, så kommer til de jo, og så kører vi. Nej, slet ikke. Hvis I bare svarer rigtigt på de andre, så fører vi stadig. Nej. Jo. Alle andre kommer vi til at svare rigtigt. Okay. Vi bliver nødt til at riste den. Det her, det er faktisk spillet, det handler om. Ja, og den havde jeg også taget. Oh my god. Ja, selvfølgelig er det jo ham, der kommer. Christian. Frederik. Christian. Det er Frederik eller Christian? Er det ikke Christian? Christian den første? Christian? Er det ikke Christian den fjerde? Den fjerde vel? Nej, Frederik den fjerde. Jeg forstår mig ret, men Frederik den fjerde. Hvad har man mere? Ham der på nu, eller hvad? Nej, sgu da for jeg tænker, hvem er den tredje anden? Jeg er slet ikke med på, hvad du snakker. Jeg siger bare, det, jeg prøver... er det ikke bare Christian? Er det Christian? Du siger Christian. Eller hvad? Vælg du skal sige hele hans kongelige. Det, ja, Christian den første. Men er det ikke Frederik den første? Hvad er der ellers af navne? Hjælp mig, forældre. Jeg har ret sikker på, at Christian var sådan det gammeldags kongenavn. Men alle hed sgu da ikke Christian. Hvem jo? Der er sgu da også nogen, der hed Frederik. Jeg ved, at vi simpelthen vores fjerde konge hed Frederik. Ja. Frederik den fjerde er dem, ser på. Jeg synes, vi bliver nødt til at gå med Christian. Det er Christian eller Frederik? Jeg tror også, det er Christian. Kom, vi skal have svar nu. Jeg tror, det er vi siger Christian. Den hvad? Kom den gamle. Chat. Det tager vi, Simon. Ikke Gorm, den gamle. Ej, vi er kugt, bro, vi er. Okay, der var ikke nogen, der kunne Gorm. Der var ikke allerede et... Ej, bro. Jeg kan ikke se det. Gorm gamle, sådan kom nu. Ej, vi kan ikke se chatten. Sportstavner. Man bruger en stang til at komme over en stang. Og det er det ikke højde spring? Nej. Jo, det gør. Stangspring. Ej, hvor du er så klog, seriøst. Du er så fucking klog. Du er den klogeste. Ikke glæse. Okay, hvad er det der? I Danmark? Nej, der er det land. Der er det land. Hvis jeg sangen stadig nåede det. Altså, ja, det er faktisk svært forkert. Giv dem matematik. Tag nu matematik. Matematik 200. Kom, matematik 200. Lad mig se. Ej, okay. Hvad giver det? Logisk. Det er ikke rigtigt. Hvorfor sad jeg og tænkte over det? Ja, han sad og tænkte. Okay. Basket. Hvor er det videre? Basketball. Ja, okay. Det er fint. Vi tager den. Skal vi tage en historie 100? Hvad hedder Tysklands leder under 2. verdenskrig? Musik 200. Ja. Hvad er det her? Hvordan er det her? By. Nå. Hvordan er det 200? Det forstår jeg heller ikke. Altså i Danmark, ikke? Jo. Men altså, er det Aarhus, eller er det København? Kan du vide, om det faktisk er Aarhus? Aarhus. Hvis det er Aarhus, så er Aarhus. Er det bare København? Jeg tror faktisk, det er Aarhus. Jeg er virkelig godt kaldt. Ja. Jeg er kold, ja. Ej, hvor er I kedelig. Mange myggestik. Oha, den er... Lukke. Lukkesesvaren. 51, jo. Okay, fint. Kold nok, faktisk. Tak for det. Kold nok, ja, det, faktisk. Ja, vi har tabt. Så ved I hvad? Dansk 100.
Ja, sorry. Vi kan ordklæde os til at løbe ordet shippe. At shippe tillægsord. Nå nej. Sagde du udsangsord, hva'? Ja, ja, ja. Nej, jeg sagde udsangsord. Chat. Nej, du gør ikke. Chat, jeg skal lige se det. Chat. Ikke tillægsord til. Det gik hurtigere med hjernen. Det gik hurtigere med hjernen. Ja, væk med chat. Ej, jeg kan lige se chat lige nu. Sport 100. Der er 22 spillere på banen. Fodbold. Skal vi sige, at den her giver 5-0? Nej, altså hvad? Åh, Justin! Så vi er Justin tilbage Bieber, Justin Bieber! Vi er tilbage. Hey! I skal i pool. Så er det 1-1. Hvad mener du? Det står 1-1, bror. Vi skal have afgørende. Vi skal have en afgørende Jeopardy chat. Bliver det så US rap, eller hvad? Ram den her med landen. Hvad er det her? Okay, koldt. Landen, ja. 300. Euro 400. Ja, finalt. This one plays red and white starts with M and ends with... Red and white, Austria. Det starter med M, din klunk. Nå, jeg tror, det starter med A. Nej, det tror du ikke. Du læser bare forkert. This country is red and white. Det er altså det er Makedonien eller Malta? Det er Malta. Klar, er det Malta? Klar Malta. Er I sikker? Man kan. Ja, vi bliver til at sige, Malta er det eneste. Ja, Malta. Malta. Kom. Må vi også svare, så må vi også svare. Ja. Nej. Hvad må I sjæle? Ja, okay. Det er koldt. Det er faktisk koldt. Det er koldt. Okay, lidt kan jeg faktisk. Kom nu. Ja, jeg var også med. Asian 400, eller hvad? The country flag is green and white. Starts with I, green, white and red. Hvad er det ellers af landet derovre? Kom nu. Sidder ikke og gør noget. Hvad er Irans flag? Altså, er det på... Ja, vi siger Iran. Er det på engelsk, det her? Ja, det er på engelsk. Vi siger Iran. Det er faktisk sindssygt godt. Svær var det, eller? 400. Der er lidt lost, tror jeg. Men det er jo ikke flag derovre. Det vil være stater. Ja, det mener. Nej, det er jo syd og nord og sydafrika. Nej, Amerika. Americas. Ja, det du ved det hele. Så lad os tage Europe 500. Ja. Europe 500. Blue and black and white starts with E and ends with A. Et land der starter med E. Okay, kan man Ecua, Europa. Ja. Blå, sort og hvid. Jamen flagene er helt kuk på. Det er det andet vi skal bruge. E og A i Europa. Estonia. Estonia. Det er et godt bud. Ja, det er rigtigt, for det er dum. Estonia? Ja. Det er koldt. Flot. Tak. Det er faktisk god til det. Ja. Faktisk god. Skal vi så køre en Asian 500 eller? The country's flag is yellow, green, red and white. Hvad fanden starter? Malaysia, det er... Yellow. Jesus Christ, den kan jeg ikke have noget. Asian 500 er crazy. Vi skal ikke røre. Vi skal ikke røre alt andet end Europa, bror. Der er så mange lande der, man ikke kan se. Jeg aner ikke, hvad fanden der er lande der. Kom nu, Lomi. Mongolia, det er heller ikke er. Nej, jeg tænker også på det. En hel festival. Myanmar. Det skal du have. Det er flot. Så siger vi sgu... Så siger vi Europa 300, bro. Vi bliver nødt til at tage Europa. Det værste er, at vi kunne også godt prøve at køre Afrika. Tænk hvis Marokko kom. Vi skal lige ramme Marokko. Afrika 400, så. Ja, det er Marokko. Jeg kan mærke det. Ja, vi er f***et. Yellow, red and green. Gul, rød og grøn. Starter med C. Jeg tænker jo Kongo eller sådan noget. Det er jo kan det ikke være. Vi kan det. Har I et bud? Nej, jeg kan ikke se det. Cameroon? Ah, det er godt. Det er rigtigt. Det er faktisk dårligt. Sorry, det er faktisk dårligt. Nej, det er det fandme ikke. Cameroon kunne man godt komme frem til. Skal vi køre en Americas 400 så? The country's flag is green, white, yellow, den black. Det kan jeg. Green, white, yellow. Det er så let det her. Det irriterer mig. Hold det gør det, sorry. Er det ikke Guatemala? Det er det eneste land, jeg lige kan tænke på. Jeg skal med Guatemala. Det kunne du i hvert fald ikke. Guatemala, det er også blåt og hvidt. Jeg tænkte også Guatemala. Hvad med sådan noget Europa 300? jeg tror også bare, man skulle rinse den der. It's country phrase red, inden den starts with S. Jeg elsker det, men læser det. Jeg tror noget i ISO i kameraet. Hvad? Ja, N, S. No, okay. Wow, jeg er dårlig på landet, det er helt vildt. Det er det, jeg sagde, bro. Hvad er der med N, altså? Der er Norway, hvad er der ellers? Nej, du skal gøre det op på den der rulleting. No, nah. Det er rulleting, jeg er helt op. Nepal, nej. No. Husk, det er Europe, det her, ikke? Ja, det ved vi godt. Det der giver mening, at det er Europe, og det er med N. Hvad med sådan noget inde i, du ved? De der Balkanlande. Ja. Jeg har blackout. Jeg ved det ikke. Don't know. Det er også. Ingen idé. Vi ved det ikke. Netherlands. Det er fordi,
man tænker en... engelsk jo. Det hedder jo Holland for en selv i fuck, hovedet. Fuck, hvor er det irriterende, det der. Så ret mig, hvor er det dårligt, okay. Det der. Mine ører, mand. Det er irriterende. Okay. Skal vi så sådan lidt køre vores? Skal vi køre Asian 300, eller hvad? The country flag is red and white and starts with I, Indonesia. Kom. Det er også, vi skal huske det 300, vi skal jo bare tænke let, bro. Altså, ja. Så lad os tage, og hvad med Australien? Ja, den er Finland. Ja. Kom igen. Skal vi køre en... Nej, nu må jeg røre med den her. Green. Hey, der er vi her. Marokko. Come on her. Det er så fucking... Altså, vi bliver nødt til at tage Afrika 500, hvis vi skal tilbage. Ja, vi skal fandme i poolen. Afrika 500. Vel, tak, chat. Hvad f*** er her nu? Starts with D, last word starts red, with C. Red, blue. Okay, så rød, blå... Okay, jeg ved det godt. Farver er helt f*** for mig. Okay. Is first words first... Yeah, oh, det er det der, the rhythm in the Congo. Dominican Republic. Dominican Republic. Ja, Dominican Republic of Congo. Nej. Jo, vent. Vent. Dominican Republic. Hvad er det, det hedder? Nej. Nej, bro, det er fire words. Og det første ord starter med D. Du kan ikke sige det. Ja, så. Det kræver ikke at være altså, jeg er helt væk. Vent lige hurtigt. Få lige din finger væk på aftrækkerne. Dominican Republic de of har... Congo. Det er fire ord. Ja, det er det. Men har de gul? Ja. Sig det. Democratic. Så, Sut det Democratic Republic. Sut den. Det var også det, I sagde. Nej, I sagde Dominican. Får vi ses minus på den der? Får vi ses minus på den der? Ja, selvfølgelig. Ej, hvor er det klamt. Bro. Får vi ses minus på den der? Selvfølgelig gør I det. Ikke Dominican Republic. Godt, vi tager lige nem her, ikke? Vi tager lige Asian. Er det seriøst, vi gør det? Ja. Får vi seriøst minus på den der? Wow. Red and green, det er Bangladesh. Wow, vi bliver snydt her. Vi bliver snydt her, chat. Vi høster lige nu, Simon. Kom. Ja, farmer. Ja, Jon, jeg synes, du skal tage en trøje. Du skal nok ikke gøre den våd i poolen. Så. Der bliver givet op. Der bliver givet op. 07. 07, chat. Vent lige. Lad os tage en ny Jeopardy. Okay. Lad os tage en ny Jeopardy, chat. Ikke League of Legends. Jo, det er sådan, vi leger. Det er jo sådan, vi spiller, Chan. Jeg siger, bum. Okay, ja, okay. Vi starter. Get en champion 500. En champion, der forrådte sin lærermester, hvis søn var hans ligemand, Timo. Ja, bum, se. Altså. Okay, så kom, Ralle. Kom. Ja, så kom. Den kvindelige vært til guldtuben. Hvad f*** er det nu? Nå, din mor, altså. Okay. Nu er vi helt dernede. Lad os lige tage... Jeg er så træt af, jeg kan ikke nogen lande, altså. Lad os lige tage en moment. Rage quit, fordi det er ens egen stream. Vi rage quitter, fordi at vi ikke kan finde ud af f***ing lande, bro. Ja. Altså. Bro, vi brugte ikke de der flag til en skid. Er det også der? Nej, vi er ikke i gang, men vi har det sammen. Altså, skal vi ikke lige stoppe den her splittelse og lave noget sammen? Jo, vil vi gerne spille det her stadig? Det er det. Nej.